Kaxe, vi er efter 11 runder halvvejs i grundspillet i Nordic Bet Liga, og efter de 11 kampe har vi 11 point. Det er blevet til 3 sejre, 2 uafgjort og 6 nederlag, som det står lige indtil videre. Hvad tænker du, når du kigger tabellen her, hvor vi er halvvejs nu? Først og fremmest er jeg irriteret og skuffet. Jeg synes, vi har et hold til mere. Jeg vil ikke nødvendigvis sige, at vi har fortjent mere. Det kan man ikke bruge til en skid. Vi har lavet for få mål, der er gået for mange ind. Jeg synes, vi har ikke helt fået vist, hvem vi er endnu i forhold til at skabe nok chancer og kæmpe nok, fighte nok. Så man kan sige, at de første 11 kampe er der i hvert fald meget plads til forbedring. Og i forhold til vores sådan overordnede målsætning, som den altid er i fremammer, nemlig top 6, så er der et stykke vej. Og nu sagde du selv, at skuffelsen, det var noget af det første, der kommer til tanke, når du kigger på tabellen. Og der er et stykke vej til det, vi skal nå. Hvordan kommer vi i mål med de ting? Jamen, jeg ser jo stort set alle træninger, ser, hvor hårdt der bliver arbejdet, så der bliver knoklet på det hver dag, og jeg er også fortrøstningsfuld på, at vi nok skal udvikle os og blive væsentligt bedre, og også få flere point. Men vi må ikke tro, at en første halvleg, som den, vi spillede sidst i Hobro, er nok. Altså, så kommer det ikke. Der skal knokles hårdere, og der skal fightes mere, der skal spilles bedre. Det blev der også gjort opmærksom på efter kampen med både træneren, men også, det er ikke så tit, jeg siger noget om, det gjorde jeg der. Så der skal løftes på alle parametre, men ikke kun på banen. Altså, jeg kigger også på mig selv hver morgen i spejlet og siger, gør jeg nok, følger jeg nok op, knokler jeg nok for det, og det kommer alle også til at mærke, det har de allerede gjort, at vi skal gøre det bedre, fordi det er ikke godt nok pt, og det er ikke fra meget værdigt, men det er heller ikke sådan tilfredsstillende for os selv. Vi sætter barrieren højere også. Ja, de her målsætninger, de skal nås. Eller i hvert fald skal det være sådan, at vi ligner nogen, der har gjort vores bedste for nu. Og det er det, der irriterer mig mest. Og skuffer mig mest, at ja, jeg synes ikke, vi som hold og som gruppe har leveret nok endnu. Sagde du selv her, at det er sjældent, at du stiller dig op foran, i hvert fald holdet, og især efter fodboldkampe, der er afviklet. Men man stiller dig op og giver de mening til kende. Det gjorde du i kampen. Forleden, eller efter kampen forleden mod Hobro. Hvad ser du til spillerne i omklædningsrummet? Om sådan nogle ting bliver som regel mellem dem og mig. Men det er da klart, at vi har en forventning om, og det har fans og sponsorer, alle der godt kan lide at komme i Sundby Idrætspark og holde med fremover, der har vi en forventning om, hvem er vi? Altså, hvad er det, vi afleverer for et stykke arbejde? Hvordan gør vi vores bedste, og hvad bliver vi målt på? Og det er jo sådan noget med, selvfølgelig vil vi gerne spille godt og spille underholdende, men vi vil også gerne fighte, vi vil gerne kæmpe, vi vil gerne løbe de ekstra mil. Jeg synes sådan noget som anden bolde og de der returbolde, vi skal samle op og løbe nok for hinanden og hjælpe hinanden nok, det var ikke godt nok. Og så synes jeg, at det var på sin plads efter 11 kampe. Det er sådan en, som du sagde i indledningen, første halvdel af grundspillet. Ligesom at riste op, hvad jeg forventer, hvad vi alle sammen forventer af hinanden, men især spillerne. Der skal leveres noget mere. 11 point kan jo isoleret set være godt nok, hvis vi har gjort alt, hvad vi kunne, så er de andre bare bedre. Det føler jeg ikke, jeg har, og der er plads til mere, og vi har jo, og det sagde jeg også til spillerne, altså vi måler også hinanden på forventninger, og de forventninger har vi jo selv lavet ved at levere tidligere bedre, og det skal vi tilbage til. Vi har jo spillet fine kampe, hvor det har set rigtig godt ud, så det forventer jeg, at vi prøver at leve op til hver gang, og det, jeg sagde det måske på en lidt anden måde, end jeg siger det nu, men det var i store træk det, at jeg gjorde opmærksom på, at jeg synes jo, at gruppen er til mere, end den leverer. For lige at springe et andet sted hen, nu skal man ikke lede efter undskyldningerne, når man, som du selv siger, de 11 point havde været fint nok, hvis man havde gjort alt, hvad man kunne, og de andre hold bare havde været bedre. Men i den forbindelse har der været nogle skader på nogle heldige positioner. Mads Håkvist, som forlænger sin kontrakt og var en vigtig spiller i foråret. Lump har været ude med noget karantæne. Prytz er desværre ikke med i forrige kamp. Mainz, der går også ud med en skade mod HB Køge. Det her er ganske vist inden for meget kortrumstid. Det er jo ikke afgørende for alle 11 kampe. Men har det sat sit præg i forhold til at få sat holdet rigtigt sammen fra start? Eller er det fuldstændig underordnet? Det er jo ikke med til at gøre tingene nemmere. Men jeg ser sådan på det, at mit overordnede ansvar, det er jo at lave så stærkt et hold og så stærkt en trup til træneren og til hele fra mamma. Så at de undskyldninger ikke er de vigtigste.
og de ikke fylder så meget. Og det, derfor bruger jeg ikke så meget tid på det. Der er ingen tvivl om, at Prytz er en dygtig målmand, når vi savner ham sidst. Men vi har den gruppe, vi har, og det er dem, der er valgt til at løse tingene. Så når der mangler nogen, så er der nogle andre, der kan spille. Og det er jo sådan, det fungerer i en trup. Så det andet er dårlige undskyldninger, det bruger jeg ikke så meget tid på. Jeg vil ønske, at alle i truppen var klar hver gang, så træneren havde flest mulige spillere at vælge ud fra. Men når det ikke er tilfældet hver gang, så kigger jeg på mig selv og siger, så har jeg ikke leveret godt nok, fordi der er en, der er skadet, eller kunne vi have gjort noget andet. Så det bruger jeg ikke så meget tid på. Godt. Gax, vi ruller ind næste halvdel af det her grundspil. Vi starter fredag aften mod Hvidovre i Sundbyens Park. Helst ikke tale om første opgør mod Hvidovre. Det blev som bekendt til et stort nederlag i Hvidovre. Hvad skal der arbejdes på ud over det, som du selvfølgelig meget nøje har fortalt i forhold til, at vi skal vise mere, hvad vi vil og hvad vi er? Hvad skal du ellers se de næste 11 kampe? Ja, men mere af det rigtig gode, vi har vist i nogle af kampene. Man kan sige, at Hvidovre-kampen var jo nærmest en skamplet på vores indsats, indstilling, hvordan vi blev straffet voldsomt af et godt organiseret Hvidovre-hold, som spiller fint og har gjort det rigtig godt. Men det er jo en kæmpe gave som spiller at have dem på fredag hjemme i Sundbyens Park. Et tophold, der kommer forhåbentlig mange mennesker og støtter os og ser kampen. To har vi tabt 5-1 der, hvor vi blev skilt ad. Så som spiller vil jeg da sidde og tænke, og det tænker jeg også som leder. Jeg skal eddermame knokle i den her uge, så jeg er max klar og skarp til fredag til at få taget hævn og få vist hele Amager og dem, der holder med fremad Amager, men også fodbold Danmark, at det var en fejl det der, og det ser jeg som en gave. Så hele ugen skal bruges på den kamp og forberedelser, og så vil det være en rigtig god sådan indgang til de næste 11 kampe, som jo er sindssygt vigtige i forhold til det, vi gerne vil. Og der gælder det om at få en god start. Vi vidste jo godt, at starten på efteråret blev hård med Sønderjysk ude og Vejle hjemme, men det kan vi jo ikke bruge til noget. Omvendt synes jeg, at det er fedt at have Hvidovre hjemme. Det er et fedt hold. Spiller god fodbold. Vil gerne frem på banen. De står rigtig godt til os. Forhåbentlig mange mennesker, som jeg siger. Så det er kun en gave. Det burde ikke være overhovedet tema at motivere nogen til sådan en kamp.